Jeg står her med Ditte, som netop har vundet Prix St. George på Blue Horse, og Ditte, tillykke med det. Og det var den anden sejr. Ja, det var det. Det var den anden sejr den her weekend. Han vandt indledende i går i første afdeling i EMA. Fortæl os lidt om Don Rodian, fordi det er jo en lille succeshistorie. Ja, det er jo en rigtig sukkersød historie. Jeg fik et legat for, det er jo så 8 år siden nu, fra Gunnar Nu-fonden. På 25.000. Og jeg var så heldig, at jeg fandt det her føl i Skanderborg, dengang i samarbejde. Jeg var ansat ved Palletisted dengang. Og vi så det her føl og blev enige om, at det var hesten. Og derfor har han til daglig tale også navnet Gunnar. Så det har han heddet lige siden. Og jeg købte ham, da han var 3 måneder gammel. Og hentede ham, så da han var 6 måneder gammel. Og han har så gået ved mig siden. Så det er jo rigtig sukkersød historie, kan man sige. Ja, det var jo godt spottet, fordi han har gjort det rigtig godt. Ja, det har han. Han har været med som 4 og 5 års i championaterne, været placeret i Herning, også til unghedschampionaterne, gået Falsterbro med placering i finalen. Og så han har leveret hele vejen. Han er bare en kammerat. Jeg har ikke så meget andet at sige end det. Hvad er hans styrke? Det hele? Nej, det kan man jo ikke sige. Men hans styrke er selvfølgelig, han har 3 rigtig gode grundgangarter. Og så er hans styrke simpelthen hans sind. Han yder altid. Og det er uanset, han er lige sådan til ridestævnen, som han er derhjemme. Og som Finn Greve siger, at jamen, hvis der sker fejl eller andet, så er det min egen skyld. Fordi han yder altid, og det bliver nok hans helt stærke side. Det er simpelthen, at han er bare en kammerat altid. Jamen, tak for det og tillykke. Så tak.